Er det moren, eller hvad? Nå. Lige om lidt, så skal vi spille noget teater. Og først så vil jeg bare lige høre, hvor mange af jer har set teater før. Okay, hvor mange af jer har set Ramachan? Hvor mange har set Ramachan? Okay, det der skal ske nu, det er bare Ramachan, som er levende. Det er bare sådan nogle levende Ramachan, der foregår lige her. Så jeg skal bare forestille jer, at det er et fjernsyn. Okay. Og lige om lidt, skal du lige trykke en gang, så tryk lige en sidste. Ja, 1, 2, 3. Yes. Sådan, det var flot. Nu går jeg om bagved, så ringer jeg med en klokke. Og så betyder det, at forestillingen går i gang. Og at der sker en masse Ramachan. Er I klar? Ja. Må jeg høre, er I klar? Ja! Det var bedre. Sådan. Jeg er løbet hjemmefra. Jeg er løbet hjemmefra. For jeg gider ikke dele mine ting med de andre troldunger. Nej, de tager mine ting. Så putter jeg dem ned i en sæk. Men det er min sæk. Ja, og det er mine ting. Og jeg vil ikke dele dem med nogen. Jeg har sådan en ting, jeg fandt ude i skoven. Sådan en sort en, der sådan er rundt og væser lidt. Ja, den har jeg puttet ned i sækken. Vil I se den? Men den kan godt blive lidt sur. Så man skal være meget forsigtig, når man tager fat på den. Man skal ligesom være meget forsigtig. Okay. Nej, du skal ikke være så sur. Nej, kan du se? Nej. Altså, dumme slange. Er du så? Nej. Er du en kvælerslange? Nej, kom så. Nej, stop. Stop simpelthen det der. Stop. Ja, det er jo bare så. Det er altså. Du er bare en cykelslange. Ja, ned i sækken med dig. Ja. Jeg har også sådan en magisk fløjte. Og når jeg spiller på den, så danser alle de andre troldunger. Men jeg gider ikke dele mine ting med de andre troldunger. For det er min sæk. Men den spiller så smukt, vil I høre? Det var den.
I danser? Hvad? Men det er Mien. Og de andre troldunger, de plejer at danse. Så... Men ved du, hvad jeg har? Jeg har en flyvemaskine. Ja, jeg har en flyvemaskine. Det er min yndlingsting. Ja, og jeg har puttet den med i sækken. Det er en rigtig fin flyvemaskine. Det er sådan en... Det er min. Ja, det er kun min. Ja, der er kun mig og så flyvemaskinen. Ja. Kun mig og flyvemaskinen. Hvis bare den kunne bevæge sig sådan rigtigt. Altså, hvis den kunne flyve sådan heroppe, ikke? Så kunne den kigge ned på mig og sige, hej, og så kunne jeg sige hej. Hvis nu I nu øver, ikke også? Så siger vi så, at jeg står her, så kaster jeg den vej, ikke? Er I klar på at slippe over for den? 1, 2, 3! Der var noget, der skubbede mig. Var det der skubbede? Var det dig, der skubbede mig? Det var virkelig. Nå, nej, jeg var ved at øve her. Ja, vi skal sige, nu skal du bevæge dig den der. Ja, det flyver den. Ja, den er fint, tak. Hvad? Nej, jeg prøver igen. Er det der skubbet? Det var mig. Var det dig? Kan du ikke lade være med at lægge dig sådan bag ved mig, ikke? Nej, nu skulle vi flyve. Er du klar, lille flyvemaskine? Så flyver vi. Nice! Hvad er du for en? Er du en trold? Men hvad er du for en? Hvad laver du? Altså min sæk.